Lige for at afvikle de første to kampe ved FA Cup opgøret mod Finland. Og i den første kamp, der var det Karen Baritza, der spillede mod Anastasia Kulikova, som du har mødt et par gange før. Det er en hard hitter, som slår rigtig godt til bolden, når der er fart på. Du vinder først set, efter et par jævnbyrdige partier i starten, så får du det overtaget. Hvordan oplever du først set? Jamen, jeg oplever, at jeg har godt pres på hende, jeg lægger godt pres på hende, jeg føler også, at jeg ligesom er godt kørende og får på en eller anden måde sådan mentalt overtag og får lukket det der første sæt på en god måde, så det er jeg rigtig glad for, at vi starter. Anden sæt kunne jeg se bagefter, fordi jeg var nede og hente mad. Jeg kunne se, at du havde to brækbolde i det første parti. Og derefter 40-0 i egen serv. Og du tager begge partierne. Mm. Var det det, der satte hele gang? Ja, det tror jeg lidt. Jeg var lidt ked af, at jeg fik den her brækbold og det efterfølgende parti. Det gør så, at jeg er lidt på bagbenene der senere, eller i løbet af det der andet sæt. Får aldrig sådan helt presset nok i det der andet sæt. Så det er selvfølgelig super ærgerligt. Føler du, at det var hende, der ligesom fik ro over at spille og løfte sig? Eller føler du selv, at du gik lidt ned? Eller? Nej, altså jeg manglede måske bare lige 5% mere tryk på. Altså det er små marginaler, og i virkeligheden er det måske en blanding af begge to. At hun kom lidt mere ovenpå, efter hun holdt sav og kom tilbage i mit serveparti og så videre. Så ja. Hvordan følte du så i tredje sæt med hvem har overtaget i duellerne? Følte du, hun havde det, og at du hele tiden kæmpe for at holde dig ind, eller var det helt lige, eller hvordan følte du det? Ja, jeg følte helt klart, at hun er meget ind og pres hele tiden, og det gør bare, at jeg hele tiden skal være klar og få så meget tilbage som overhovedet med så meget pres på. Så ja, det er en hårdt tredje sæt. Hårdt at spille mod. Hvor svært er det som mentalt at have tabt sådan en kamp, velviden, at du jo rent faktisk har gjort næsten, hvad du kunne? Jamen, jeg synes stadig, det er rigtig tungt. Altså, man vil jo altid gerne vinde for sit land og sit hold, så ja, det er lidt tungt. Men sådan er det. Det er bare op på hesten igen, og ny kamp i morgen, og ja, en bold ad gangen igen. Så må de andre jo klare. Jamen det er det, og det håber jeg, og det tror jeg på. Det lyder godt. Tak skal du have.